Nej, hvis jeg skulle tippe et hit, så blev det dig, lille skat. Nej, dags, lille Claus. Dag, Nej, din store dag for mig, det her. Det er Claus fra Claus og Servans. Fatter I det? Nej, det er en stor dag for mig, det er. Kom nu ind, Helge. Nej. Lille skat, vi kan ikke være her. Det kan vi da, Helge. Vi skal ikke være her. Kan du ikke se, det er Claus fra Claus og Servans? Jo. Prøv at se, de er simpelthen så søde i den alder. Ja. Er det ikke rigtigt? Der kan du se, Helge. Jamen, jeg kan også se alt. Det er dernede, vi skal sidde. Vi skal slet ikke være her, Helge, prøv at høre, hvis du var kørt lidt hurtigere. Hurtigere? Ja, hurtigere fra Kerteminde herop. Jamen, så skulle vi ikke ind ad bagdøren. Jamen, prøv nu at høre, Helge, skat. Jeg kørte der. Jeg var da næsten op på 80 på et tidspunkt der. Ej, men prøv at høre her, Claus. Vi kørte hjem fra Kerteminde af allerede formiddags. Og ved I hvad? Helge, han kører så langsomt, vi sat i den bil. Til sidst, så er det som om, at hele min røv, den sov. Det er rigtigt. Hele røven, den sov. Ja. Og ved I hvad? Jeg ved, det er rigtigt. Hvad da? Jeg ved, det er rigtigt, for jeg hørte den snork. Det giver jeg ikke at høre på, Helge. Nej. Prøv her, nu vi er kommet, så kan vi da lige hilse pænt. Alt andet ville da være uhøfligt. Mit navn, det er Birgit Gyllenbirk von Rosenquartz. Jeg har taget min mand med i dag. Han hedder Helge Hansen. Ja. Ja, lige præcis. Og ved I hvad? Jeg sagde til Helge her til formiddag. Helge, sagde jeg. Ja, så sagde jeg ja. Ja. Så sagde jeg, ved du hvad? Mit store idol, Claus fra Claus og Sommers. Han spiller op i Aalborg. Og så sagde jeg til Helge. Helge sagde, at jeg skal op og have den autograf. Fordi du er jo i familiejournalen, lille skat. Og ved du hvad? Første gang vi sås, det var jo til halvbal i Kirken Hyllingehallen. Okay. Det kan du godt huske. Ja. Det kan han overhovedet ikke huske, lille skat. Det kan du ikke forvente, at han kan huske. Det kan han da huske. Du kan da se, hvor begejstret han er. Han er da... Han er da helt oppe og ringe i øjeblikket. Ser man sådan ud, når man er begejstret? Det gør man da, Helge. Okay. Jeg har været fan af dig. Prøv at høre, jeg har været fan af dig. Jeg tror, siden murens fald. Ja, ellers. Jeg ved ikke, det kan også være det, da det var, den blev bygget. Det kan jeg ikke huske. Nej. Nå, men lige... Ej, men den aften, det er lille skat. Ja, lige præcis. Den aften til halvbald, det var faktisk den aften, jeg mødte Helge. Åh, gudskelov. Ja. Så, nu styrer du dig. Du kan godt tage lidt over her, Claus. Du kan få en i lige uger, så kan jeg tage en i uge. Prøv at høre, Claus. Da jeg mødte Helge, for jeg havde jo et godt øje til dig, men ham her, det var kærlighed ved første blik. Det kan jeg godt forstå. Ja. Var det det? Det var det da, Helge. Ja. Når jeg siger det. Ja, hvad så? Ja, så siger jeg det. Ja. Og hvad så, når jeg siger det? Ja, så har du jo sagt det. Og hvad så, når jeg har sagt det? Så er det en lov. Ja. Og den aften, der var det som om, at Helge og jeg, vi bare var klinet til hinanden. Ja, det var nok mest, fordi vi mødtes lige midt i døren. Helge, prøv at høre, siden den dag, der har vi hængt sammen i tykt og tyndt. Ja. Sådan har vi fordelt rollerne. Helge, vi har været gift i 25 år. Ja, det er rigtigt. I 25 år. Ja, det. Det, ja. Kunne vi, det kunne vi da lige fejre med 2 minutter stilhed. Helge, hvad er det for noget? Ja. Prøv at høre her. Jeg synes lige i den forbindelse, så synes jeg lige, vi skal lave en videnskabelig undersøgelse. Og det gælder alle mændene, der sitter herude i salen og hele bandet her. Nu laver vi den undersøgelse. I tager lige alle mændene op med hænderne. Det er live, man må gerne reagere. Også nede bagved og her. Så tager I, det var godt. Så tager I den ene hånd og lægger oven på den anden. Alle de herrer, der har den højre hånd øverst i under tøflen derhjemme. Ja, og alle... Ja, det er ikke dejligt. Og prøv at høre, alle jer, der sidder og hoverer nu. I er det
os, men I ved det ikke. Sådan er det. Er det ikke rigtigt, Helge? Ja, det er rigtigt, lille skat. Ja. Men prøv lige, jeg vil lige sige noget, Claus. Ja. For eksempel min kone, ikke også? Hun er fuldstændig vild med, når du gør det der. Helge. Helge, du skal da ikke stå, de bliver da søsyge. Nej, prøv at høre her, Claus. Nej, forresten. Du gamle måne. Nej, prøv at høre her, lille skat. Jeg kan lige så godt sige, når du står der og svinger med den. Når du står der og bare med dit fingerspil svinger med den. Ja, gitaren, lille skat. Ja! Selvfølgelig er det gitaren, Helge. Så er det ligesom om, det ved jeg ikke, om de andre piger i salen kan mærke også, så er det ligesom om, det går i årknugerne på mig. Hvad går det i, lille skat? Det går i årknuderne på mig, Helge. Ja, der er der nok, det kan gå i, så. Hvad mener du med det? Jeg kan godt sige, når min kone hun får nylonerne af, ikke? Så er det ligesom at ses to store reklamesøjler der. Det kan jeg godt fortælle jer. Reklamesøjler for hvad, ja, Helge? Royal Copenhagen muselmalet, det er der. Ja. Du styrer du dig. Ja. Sidst jeg var oppe ved lægen, der sagde han, da mine ben, jeg havde ben. Prøv at høre, lægen sagde til mig, Birgit, du har ben som en på 17. Sagde han det? Det sagde han. Han sagde, at jeg havde sådan nogle gode stænger, Helge. Prøv lige venlig, der er et spørgsmål, der presser sig på. Hvad det? Men inden jeg stiller det, skal jeg lige se, hvor nødudgangen er. Hvad er det? Det er bare fordi, sagde han slet ikke noget om din hængerøv. Vi talte slet ikke om dig, Helge. Ja. Nå, men altså. Nå. Ja, ja. Prøv at høre her, Claus. Sidste gang Helge og så mig, vi var i Aalborg, ikke også? Ja, der skulle vi simpelthen med flyveren på chartertur. Vi skulle ned på en all-inclusive. Ned på Gran Canaria. Ja. Og ved du hvad? Prøv at høre, det hotel, vi havde fundet, var et smart hotel. Og jeg fandt en solterras, som der ikke var nogen andre, der havde fundet. Så jeg sagde til Helge, Helge, sagde jeg. Ja, så sagde jeg ja. Ja. Så gik vi op på terrassen, så sagde jeg, der er ikke et øje. Jeg smiger alt klunse. Åh, der fik du nogle indre billeder der, kan jeg se. Ja. Så Helge. Du kommer nok ikke til at sove i nat, det kan jeg godt sige. Jeg smed klunsen, og så lå jeg der. Og jeg sagde til Helge, det er dejligt det her. Og så kom tjeneren, er det ikke rigtigt, Helge? Ja, han var rasende, kan jeg godt fortælle. Ja, det var han godt nok. Nej, så siger jeg, slap dog, slap den af, siger jeg til ham. Prøv her her. For det første, så ligger jeg på maven. Og for det andet, så har jeg lige taget, sådan en lændeklæde rundt om her. Ja. Og for det tredje, sagde han, så ligger du på glastaget til restauranten. Nej! Jeg kan lige så godt sige, som det var, de har aldrig fået så meget fra deres all-inclusive før. Det kan jeg godt fortælle jer. Helge, nu styrer du dig. Men prøv at høre her. Nu skal vi høre noget mere, hun sagde. Er det ikke rigtigt? Så hvad har vi at sige, Helge? Kan I have det, som vi ser ud? Fuldstændig forrygende! Ej, der er lige mere.